Hej og velkommen til Hattrick. I dag er vi taget på besøg i Randers FC ved Frederik Lauenborg. Ja. Velkommen til, Frederik. Jo, tak. Og godt, at du havde tid og lyst til at lige at deltage her. Heller gerne. Som altid, så har vi lige tre hurtige spørgsmål at varme op på, inden vi går i gang med det egentlige interview. Ja. Og det er jo sådan lidt bare nogle, det er noget pjat. Men jeg stiller dig to muligheder. Du skal vælge den ene og begrunde, hvorfor. Okay. Og i dag er det lidt med film og lidt med fodbold. Fedt. Og så er der jo til allersidst et spørgsmål til dig fra en holdkammerat. Den kører vi med. Yes. Det jeg vil starte med i dag, det er på i film afdelingen. Ja. Jeg har kigget lidt på, hvad for nogle film, der har været i biografen, da du var en 12-13 år. Ja. Så det jeg skal høre dig, det er, går du med True Grit, den her western med Jeff Bridges? Ja. Eller med Iron Man 2, som jo er en ikonisk superheltefilm. Der må jeg nok hellere sige, at jeg hopper på Iron Man 2. Ja. Jeg tror faktisk ikke, jeg har set den første, hvis jeg husker helt rigtigt. Så tror jeg ikke, jeg har set den, men det er da en, jeg skal hjem og se, hvis det er. Men Iron Man har jeg i hvert fald set et par gange eller to. Ja, appellerer måske også mere til en 12-13-årig knægt. Ja, det tror jeg. Ja. Det tror jeg. Men følg op på den der True Grit, det er en fantastisk western. Det gør jeg. Fedt nok. Iron Man 2, er det univers, du godt vil bevæge dig i, når du ser film, eller har du nogle andre præferencer? Faktisk nej. Jeg vil helst ikke se de der science fiction superheltefilm. Det er ikke, jo, de er sjove nok, og det er tidsfordriv, men det er ikke lige, jeg synes, det er lige i overkanten nogle gange. Så jeg, for at være helt ærlig, så er jeg faktisk kæmpe fan af gyser. Ja, okay. Jeg elsker at se gyser. Ja, jeg ser det ikke alene, skal jeg lige sige. Altså, du har allieret dig med nogen. Ja, det har jeg. Så det er egentlig mest gyser, og hvis det er, så er det krimi. Altså, så det er nok mere derovre. Ja. Altså, Seven, den er helt afstanding med Brad Pitt og Morgan Freeman. Den ja, er, ja. Den er skræmmende også en klassiker. Ja, det er det. Ja. Gyser, er det i splatter-genren, eller Ej. Er det suspense? Jeg vil sige, at det er, jeg vil helst ikke over i de sorter, hvor det er rent splatter og alt sådan noget. Jeg vil godt have, hvor der er en historie bagved, og hvor der er, at man sådan opbygger en stemning undervejs, hvor du ikke bare går direkte ind, og så er der bare blod overalt. Det kan jeg ikke. Nej. Det, er ikke det er bedre med lidt, man skal forholde sig til. Ja, præcis. Ja. Okay, fint. Fodboldspiller. Nu er du jo en central midtbanespiller. Så har jeg tænkt, hvem kunne det være, du... Nu ved jeg fra vores podcast, vi lavede for snart 1,5 år siden, ja. At du var kæmpe fan af Ronaldinho. Det var jeg. Men jeg har tænkt, han er meget offensiv. Så, ja. Så jeg har kigget lidt på, hvem har ligget som mere som kontrollerende midtbanespiller. Ja, præcis. Og vil du der gå med Xabi Alonso eller Andres Iniesta? Klart Iniesta. Ja? Altså, jeg vil sige klart Iniesta, fordi den måde, han spiller på, den er... spillet på, i hvert fald, var afstanding i Barcelona. Jeg vil så sige, at jeg ligger langt fra hans niveau og spillestil, men så var det nok mere over den Xabi Alonso, hvis man skal kigge ind af. Men altså, hvis jeg skulle vælge mellem de to, så ville det helt klart være Iniesta. Ja. Er det på grund af det der offensive udtryk? Ja, det er det. Og så synes jeg også bare, at han er en stille leder på en måde. Ja. Altså, der er ikke de store armbevægelser for ham. Jeg synes, han går forrest på sin måde, og det er lidt ligesom... Personligt mæssigt kan man lidt relatere til Kallesø. Altså, en mand, som... Ja. Han er ikke en mand med store armbevægelser eller store... Han forholder sig stille og roligt, men man ved, at ja, man regner med ham 110% hver kamp. Ja. Så okay. Jeg vil sige... Der kan det er lidt credit til Kalle der. Det bliver han sikkert glad for. Ja, det tror jeg også. Det er godt, Frederik. Så har jeg et spørgsmål til dig fra en af dine holdkammerater. Ja. Og det var jo Thorsten Gehinde, der var gæst sidste gang i Hattrick. Ja. Og derfor har han stillet et spørgsmål til dig. Og det tænker jeg, det skal vi lige høre. Det skal og så skal du lige forholde dig til det. Lauenborg, my question to you is, if you were stranded on a desert island and you needed to pick a person to survive out of the team, who would you pick? Ud fra holdet. Du skal have en holdkammerat med på en øde ø, ja. Som skal give dig den bedste chance for at overleve. Og det er nuværende holdkammerater? Altså, det tænker jeg, det er, fordi okay. det er jo dem, hende, han kan forholde sig ja, til. Ja, men det er også det. Så altså, hvis det havde været for et par år siden, så havde jeg sagt... 100% sagt enten Bager eller Jonas Bager eller Johnny Thompson. Ja. De to der, de er handy man 1 og 2. Altså, de kan et eller andet. Og Bager, han lever jo inde i nakkeriet. Men lige nu, hvem det skulle være,
Ja, så skulle det være Bjørn, 100%. Ja. Ja, Bjørn Kobling, han er fandme også lidt af en handyman, det må jeg sige. Altså, han er i gang med at bygge sit eget hus, eller i hvert fald, han giver i hvert fald forsøget, og det skal han have stor respekt for, og så ja, han bare... Ja. Han er en topfyr, og altså, hvis det er sådan, jeg skal være strandet et sted med en person, som jeg ville kunne finde ud af det, både socialt, men også arbejdsmæssigt, så skulle det være Bjørn. Han er en hårdt arbejdende tysker, så det... Der er ikke mange ord for ham, men det er perfekt, så det, jeg tror, okay, vi vil lave et godt match der. Ja, I kunne godt få bygget en hytte og tændt et bål. Ja, ja, men så hvis jeg skulle vælge en, som jeg ikke ville have med. Ja, lad os høre det. Jeg tror, Marvin, jeg tror ikke, der vil komme meget fra ham. Altså, jeg tror simpelthen ikke, der er også meget snak. Så det er mere snak end han. Ja, det er det. Så jeg tror, han vil være den der bare sætter sig og siger, at vi laver et bål, og så venter vi på, at der kommer en eller anden og henter os. Ja. Jeg tror ikke, der er meget bag, okay. bag det. Fint nok. Han vil være lidt afhængig af, at der var noget initiativ. Ja, det tror jeg. Ja. Ham og Kasper Høgh, det ville være et rigtig, rigtig, rigtig skidt match på Nødø, tror jeg. De ville ikke holde længe. Nej, det ville de ikke. Okay. Fint nok. Okay, Frederik. Det har også været muligt for dem, der følger Hattrick, at komme med forslag til spørgsmål, og der er kommet et enkelt til i dag. Og jeg kan lige så godt sige det, som det er. Det er et rigtig insider-spørgsmål, det her. Ja. Det er en tidligere medarbejder, der har kommet med et forslag. Så jeg tænker jo for det første, at nu får du lov at svare, og så skal vi jo nok lige høre lidt om, hvad pokker det går ud på det her. Ja. Men der kom et spørgsmål om, hvad dit forhold til blå ugler er. Og jeg tænker ikke, at det er bolcher, vi snakker om. Jo, det er faktisk. Er det er faktisk bolcher? Det er faktisk bolcher. Det er, jamen nu tror jeg godt, jeg ved, hvem det er. Jeg har altid haft en forelskelse til blå ugler, bolcherne. Ja. Altså, de har været så gode. Og jeg synes, jeg tror, jeg har to kasser derhjemme stadig, eller to pakker, ja, derhjemme stadig. Den ene, den er ret gammel, så alle bolcherne lige smurt sammen. Et stort, så jeg skal hjem med hammeren lige og se, om jeg kan få det fri. Men jamen, de er fremragende. Og så, jeg tror, det har noget at gøre med, at jeg altid har sagt, at jeg gerne ville komme med en kasse eller noget, hvor vi lige kunne sidde og nyde sådan en blå ule der og bare snakke. Men det fik jeg ikke gjort, og det er selvfølgelig for dårligt, og det skal jeg lige finde ud af, om jeg ikke lige kan få arrangeret en dag med personen. Ja, men du skal lidt nordpå. Ja, det er det. Så jamen, det skal jeg nok finde ud af. Det har det fint med. Det, ja. Det skal vi nok finde, okay, ud af. Frederik, vi skal til i gang med interviewet. Ja. Det er reelle interview. Som jeg lige kort nævnede, så har du for halvanden år siden cirka været gæst i Hattrick dengang, at formatet var en podcast. Præcis. Vi startede med at spille FIFA dengang, og du vandt på, helt uretfærdigt på straffe. Men det du husker vandt. Jeg nu ikke, men ja. Og så lavede vi podcast efterfølgende. Ja. Og på det tidspunkt her, der var du i en periode af din karriere, hvor du slåsede lidt med sådan for alvor at bide dig fast. Præcis. Og du slåsede også lidt med de her lidt ærgerlige slag på bentøjet, som gjorde, at præcis. Du har jo døjet med knæskader tidligere, så du har været sårbar på den måde. Præcis. Og nu tænker jeg, nu er der gået halvanden år, og det er jo gået sådan, at du er begyndt at få masser af spilletid. Og i år har du startet 5 ud af 6 kampe. Så det, jeg godt kunne tænke mig at høre, det er, er det så egentlig det samme som, at du er ved at få, eller har fået, dit endelige gennembrud? Ja, både over vil jeg sige. Jeg vil sige, at jeg har haft nogle små gennembrud hister her. Men mit endelige gennembrud, ja, jeg vil også sige, det skal også til at være, hvis det er. Så jeg håber da, at det i hvert fald bliver den her sæson, at man kan sige, at det er mit endelige gennembrud. Ja. Jeg synes også, at Rømer og jeg har fundet et godt match derinde. Vi finder godt hinanden. Hvis den ene går op, så er den anden nedenunder, og vi, altså ude for banen, der er vi også rigtig gode venner og har et rigtig godt forhold. Og jeg tror også, det er det, som sådan hjælper os lidt ind på banen, at vi også sådan, altså vi kan godt lave jokes på uden for banen, og vi har en rigtig god kemi, og det hjælper jo også til at finde ud af, hvor man har hinanden inde på banen. Ja. Så hvis det skulle være, jo, så skal det være nu, mit gennembrud, 100%. Og det er da også det, jeg satser efter, det er. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg gør, hvad jeg kan, og jeg knokler på hver dag for at bevise mig. Hvad tænker du, der skal til for, at man kan tale om et gennembrud? Jeg tænker, at
Når man snakker om et gennembrud, så tænker jeg, at der er højt niveau ind på banen. Ja. Jeg tænker, at der er nok med spilletid, så det hedder, hvis vi spiller 10 kampe, så lad os sige, at du starter i hvert fald ind i 8-9 kampe. Ja. Som, det vil jeg sige, det, det er et gennembrud. Så handler det også om en del andre ting. Jeg tror også, altså et gennembrud handler også meget omkring det personlige, altså både hvordan du vokser som person på og uden for banen. Ja. Fordi utroligt nok, så handler det, der sker uden for banen, rigtig meget. Det betyder rigtig meget for det, der sker inde på banen også. Ja. Så hvis det er sådan, at det ikke lige kører uden for banen, så kan du også godt regne med, så fungerer det heller ikke inde på banen. Det er sværere at præstere sig. Præcis. Ja. Så er der meget, der fylder, og det er i hvert fald, nu snakker jeg i hvert fald fra egne erfaringer, at det er svært at lige at gå ind i den professionelle rolle, hvis det er sådan, der er noget i baghovedet, som sidder der. Ja. Så det det handler meget, og det, jeg vil sige, det handler meget om det, der sker ude for banen, i forhold til det, der sker inde på banen. Okay, men har du så har du gjort noget anderledes her i løbet af de sidste halvandet år, hvis det er det, vi skal forholde os til, som har givet dig en større ro uden for banen? Jeg har startet med at læse, faktisk for egentlig bare at prøve at lære lidt omkring mig selv, så jeg har startet med at læse noget positiv psykologivejleder, hvor man finder lidt ud af, hvad for nogle aspekter man kan arbejde på, i hvert fald i det indre. Ja. Jeg vil sige, det var lidt hokus pokus til at starte med sådan lidt en lyserød sky, og altså du skulle gå ud, og om morgenen skulle du rulle op og tage en dyb indånding af den friske luft, og i og så glad og sådan. Ja. Det var ikke lige mig, men så begyndte man sådan at komme længere ind, og så begyndte man også at lære en del om sig selv. Ja. For eksempel, at fodboldverden er en meget maskulin verden. Altså det er ikke... Altså, du kan ikke komme ind og bare tro, at det hele det er godt, og at du skal hele tiden være på, og du skal hele tiden være klar med en smart kommentar, fordi det er ikke en normal arbejdsplads, vil jeg sige. Nej. Nogle gange. Det kan godt, det ved jeg selvfølgelig ikke, om det er, det skal jeg så hurtigt sige, men jeg vil sige, at jeg tror, at sammenholdet er rigtig stærkt, men du skal også have noget, du skal også have en ryggrad for at kunne være her. Ja. Fordi det er, de unge bliver sat til meget, og sådan er det. Så jeg tror også, det er det, som har hjulpet mig lidt, at jeg har haft et lidt andet syn på tingene nu, i forhold til, hvad jeg førhen har haft, hvor fodbold har betydet alt. Ja. Hvor det nu er kommet lidt over i det, sådan lidt, det er mit arbejde, når jeg er færdig med mit arbejde, så er jeg Frederik. Og bare Frederik. Okay. Så det, jeg tror, det er det, som ude for banen, og altså det, som har rykket mig meget de sidste halvanden år, det er det personlige aspekt, ja. I hvert fald. Okay, men det har du meget bevidst arbejdet med. Ja. Det her miljø, som du lige kort beskriver, altså, jeg tænker, de fleste har nok en fornemmelse af, at arbejde som professionel fodboldspiller er noget anderledes end at have et 9-4 arbejde på et kontor eller en anden arbejdsplads. Det kunne jeg forestille mig. Men den her jargon, der er det noget, du så tidligere har ladt fylde for meget i forhold til din... Hvad skal vi sige, dit velbefindende, din tryghed i truppen og sådan noget? Ja, det vil jeg sige. Jeg vil sige, at det, altså, det der sker på træningsbanen og det, der sker i kampene, det har fyldt meget ude for banen. Så når det var sådan, jeg kom hjem fra træning, hvis det var sådan, vi havde tabt de sidste intervalspil, ja. Det kunne jeg godt sidde og være irriteret over et par timer. Når det var sådan, jeg kom hjem, så kunne jeg godt sidde og sige, jamen for helvede, hvorfor gjorde vi ikke det her? Hvorfor gik vi ikke hård ind i den? Og sådan noget. Ja. Hvor det er, at nu så er jeg egentlig sådan lidt affundet med, okay, prøv at vi tabt. Det er noget lort. Men i morgen, så skal vi vinde. Mm. Og så gemmer du det væk. Så husker du selvfølgelig din frustration og alt det med at tabe, fordi der skal jo være en vindermentalitet i klubben. Ja. Den skal vi bare have bygget mere på. Og det, jeg tror, det er det, som også har gjort, at jeg har rykket mig lidt ud for banen og også på banen. Ja, okay. Okay. Da du var på besøg i podcasten der nævnede du faktisk også allerede dengang det her med det mentale aspekt. Præcis. Fordi du på det tidspunkt jo var kommet tilbage fra nogle alvorlige skader, ja. I knæene. Og jo derfor måske nok har været sårbar i den forstand, at kunne jeg forestille mig, at man som spiller måske hele tiden løber og frygter, at det næste slag, man får, det kommer til at betyde en lang pause igen. Præcis. Hvordan, dengang nævnte du, at din mental coach, en dame, der hedder Dorte, havde hjulpet dig rigtig meget. Kan du prøve at beskrive sådan helt præcis, hvad det var for nogle
elementer, hun prikkede til? Hvad det var for nogle værktøjer, du fik, som har hjulpet dig? Min daughter havde jeg haft lige siden jeg var 15 år, tror jeg, da jeg blev... Ja, da jeg skrev under på min første kontrakt, der fik jeg egentlig Dorte. Og hun har hjulpet mig meget til sådan, og mine frustrationer, hvis det var sådan, du lavede en fejl og sådan noget. Ja. Skulle du komme hurtigt over det? Det nævnte du dengang, at Peter Elstrup havde været lidt efter dig, at du skulle komme videre til næste bold og næste bold, ikke? Præcis, jo. Ja. Men hun har også hjulpet mig meget med det der med, at du skal styrketræne din krop ude for banen. Du skal tænke på, at din krop, det er din arbejdsplads. Altså, det er dit værktøj. Så hvordan gør du egentlig det bedst? Hvordan får du det bedste ud af den, ja, af dit værktøj? Og der lærte jeg meget omkring det der med, at hvis det er sådan, du er bange for at gå ind i en duel, så trækker du dig automatisk, så er der egentlig større chance for, at du bliver skadet. Ja. Så det der med, at hvis du går 110%, selvfølgelig skal du skal tænke over, at du måske ikke lige skal strække benet ud i en eller anden forkert stilling og sådan noget. Du kan stadig godt gå hårdt til den. Det handler bare om, så skal du rykke dine fødder noget hurtigere. Ja. Så der fik jeg så rykket mine fødder og lavet en masse stigetræning, og det gjorde egentlig sådan, at i stedet for, at jeg lige pludselig lavede et langt skridt, så tog jeg to korte, og så var jeg egentlig allerede inde på modstanderen. Ja. Så hun hjalp mig meget med det der med frygten i baghovedet, som sidder for, at det lige pludselig, bum, så kan der ske et eller andet, hvis det er sådan, at jeg går ned i en glidende, og et eller andet kan ske. Ja. Det gemte jeg egentlig lidt væk, så det var egentlig sådan lidt, hvis der kom en duel, jamen så vidste jeg også godt, at jeg har altså 10 mand bag mig, og så har jeg altså en del ude på bænken, og hvad hedder det, også træner og fans og sådan noget, som forventer lidt, at den bold, der kommer der, den vinder jeg. Mm. Så det var egentlig sådan lidt, okay, så frygten væk. Jeg skal vinde den her. Ja. Og jeg skal gøre det her, og jeg skal præstere for, at holdet også præsterer. Ja. Så den frygt, den gemmer jeg lidt væk. Den har hun hjulpet mig meget til at sådan sige, nå okay, men glem nu det. Ja. Fordi det, altså, hvis der sker noget, jamen, så sker der noget. Der er ikke noget, du kan gøre ved det, så du bliver nødt til at bare give den gas. Ja. Okay. Men det arbejde der, det er jo, selvom at man kan have samtaler med professionelle mennesker omkring det, så er det jo, arbejdet ligger jo hos en selv. Præcis. Hvordan, altså har det været noget, du allerede, da du var meget yngre, blev klar over, at det var vigtigt for dig at bruge krudt på den her del? Ja, det var det. Jeg fik min første skade i mit højre knæ, hvor jeg egentlig fandt ud af, at hvis det er sådan, jeg ikke træner nok og gør det, som jeg nu skal. Hvis jeg holder en uges pause, eller jeg holder 3-4 dages pause, jamen så bliver jeg også taget 3-4 dage bagud, ja, med min træning. Ja. Så jeg bliver hele tiden nødt til at holde mig i gang. Hele tiden i gang. Og hvis det er sådan, at jeg så vælger at sige, okay, nu tager jeg lige 3 dages fri, hvis vi siger en pause i en ferie, jamen så kan jeg også godt regne med, okay, så skal jeg måske lige bruge 4 dage ekstra på lige at komme i gang igen. Mm. Og det fandt jeg ud af en meget hurtig alder, eller en meget ung alder, og også det der med, at jo mere du styrker og stabiliserer din krop, jo mindre chance er der for at blive skadet. Ja. Og de skader der har præget mig meget, og så jeg vidste også godt, okay Frederik, du bliver nødt til at være en time ekstra i gym for lige at lave, eller lad os sige 20 minutter, for lige at lave dine ekstra øvelser og lave dine øvelser, og du bliver nødt til at lave dem derhjemme. Og så altså, det fandt jeg mig egentlig ret hurtigt i. Så jeg fik købt nogle vippebræt, og jeg fik købt nogle elastikker, og så fik jeg egentlig bare givet den gas, når jeg alligevel bare stod og så tv. Ja. Så kunne jeg lige så godt lave noget, som hjalp mig. Og det har bygget på rigtig meget her i hoften, og også baglår og til stabilitet af mine knæ og mine ankler. Ja, okay. Men vil du sige, at du så... altså, den udvikling kan jeg jo forstå allerede er startet i dine ungdomsår, men hvis vi skal forholde os til det her spænd på halvandet år, ja, siden... Vi sidst talte sammen. Præcis. Vil du sige, at du har ændret noget til din tilgang som professionel fodboldspiller så? Jeg vil sige, at med hensyn til mad og kost og søvn og alt sådan noget, så er det det samme. Ja. Sørg for at spise det. Jeg skal bygge lidt ekstra på nu i ny og næ, hvis det er sådan, jeg lige føler, okay, jeg tabte kilo, skal jeg lige tage det på igen. Ja. Men jeg har begyndt at lave nogle andre øvelser derhjemme, som har styrket mit knæ utrolig meget. Ja. Noget, hvor jeg egentlig bare er gået ud på trappen, og så bare stået vippet op og ned, for simpelthen at styrke min knæ. Og det lyder lidt underligt, men den skade, som jeg har, den er egentlig startet i min ankel. Ja. Så jeg bliver nødt til at styrke mine ankler meget mere, end jeg egentlig styrker min knæ. Så dem styrker jeg hele tiden. Er det noget, du er blevet bevidst om? Det er det. I løbet af perioden? Det er det nemlig, fordi at jeg havde en fys til at kigge på det, hvor han sagde, at altså, har du haft noget mangel engang? Så sagde jeg, det har jeg faktisk. Og så sagde han, okay, hvad var det? Og så forklarede jeg ham omkring, hvad for en skade det var. Så sagde han troede faktisk, at han mener, at det var den skade, som egentlig går op og påvirker mit knæ. Ja. Så på de sidste halvanden år, der har jeg styrket min ankel helt vildt. Jeg får stadig tape på, hvilket er normalt i fodboldverdenen at få tape på sine ankler.
men jeg styrker mig også hver dag. Ja. Og det vil jeg fortsætte med indtil jeg, ja, også efter jeg er færdig med at spille fodbold, ja. Fordi det er det, som gør, at jeg kan løbe en tur, det er det, jeg kan gøre, sådan at jeg kan spille paddeltennis, hvis jeg er færdig, eller jeg kan, ja, hvad det nu er, tennis generelt bare, at jeg kan holde mig i gang. Så det er noget, jeg har fundet ud af inden på de sidste halvanden år omkring, at hele kroppen hænger egentlig sammen. Det er ikke bare et sted, du skal træne. Du skal egentlig træne ryggen for også, at maven fungerer, og du skal træne hofterne for, at din lår og dine knæ og dine ankler fungerer. Men det er den der helhed, der er. Ja. Du nævner også selv den der, den store helhed. Altså, at der også er en tid udenfor, når man møder ind på Viborgvej og skal til træning. Præcis. Har du bevidst ændret noget der, eller er det bare noget, altså, du nævner det her med, at du er begyndt at læse lidt positiv psykologi, er det den udvikling, der har været, eller? Jeg vil sige, det er den udvikling, der har været, og så har jeg også begyndt, også fordi når du er i en sådan maskulin verden, som du er i, så glemmer du egentlig lidt dine følelser på uden for banen. Okay. Så der har været nogle scenarier, hvor jeg egentlig faktisk ikke helt har vidst, hvordan jeg skulle håndtere det, hvis det var sådan, at der var en kammerat, der sagde, du er en mega god ven, og jeg elsker dig, du betyder meget for mig. Mm. Så var min reaktion bare tak. Der var ikke noget i lige måde, men det var bare tak, og så var det sådan lidt, man kunne godt se, at han forventede lidt svar tilbage. Så det der med, at man lige pludselig får vendt den maskuline verden til en følsom person, og en, der rent faktisk har en masse følelser, fordi fodbold handler om følelser, både på og uden for banen. Jeg vil sige, det er det, som også har bygget meget på mit sind, og jeg tror også, at hvis det er sådan, du har et godt sind, og du har et glad sind, så påvirker det også din krop til at egentlig være bedre og være mere rask og sund. Ja. Så jeg tror også, det er det. Jeg har i hvert fald fundet nogle værdier uden for fodbold, ja, som virkelig har, ja, jeg ved ikke helt, hvordan man skal sige, men det har i hvert fald gjort sådan, at jeg har fået et mere glad mindset og mere sådan optimistisk mindset, hvor førhen det var bare fodbold. Der var ikke noget andet. Ja. Så nu der har jeg fodbold, og så har jeg familie, venner, kærester, hvad det nu er. Ja. Hvor følelserne lige pludselig. Så det er jo også noget, man skal arbejde med, og det synes jeg, at man skal arbejde med allerede fra dengang, altså fra man starter som U13. Fordi det er allerede der, hvor konkurrencen starter ind. Ja. Der skal man huske at sige til sine holdkammerater, du er en pissegod holdkammerat, du er mega god og alt sådan noget. Også sådan set, give lidt anerkendelse til folk omkring en. Det er i hvert fald anerkendelse af noget, som jeg har brugt rigtig meget tid på de sidste halve år. Og øve dig i at modtage, eller øve dig i at give? At give. Ja. Og også at modtage det der med, at jeg har altid, man er blevet presset lidt fra fodboldverdenen, men så når du så også kom hjem, så har der også været pres på, fordi det var egentlig det eneste, man kunne snakke om. Der var ikke sådan noget, hvordan går det med fester eller et eller andet, fordi det er jo aldrig sådan rigtig. Det har vi ikke rigtig gjort, fordi vi har altid trænet. Ja, ja. Så det har altid handlet meget om fodbold, og det er jo det, så når man kommer lidt ud fra træning, og man er hjemme med familien, så vil man godt lidt undgå det. Ja. Specielt også nu, hvor vi lige mangler de sidste point og de sidste mål, så har man ikke så meget lyst til at snakke om det, når man kommer ud fra banen. Så man har brug for at kunne koble helt. Præcis, præcis. Ja, det vil jeg sige. Så du er en Frederik Laumborg, der hviler mere i sig selv. 100%. Men er det noget, du tager med i omklædningsrummet? Altså det her med, at du sådan advokerer lidt for, hør nu gutter, det er okay at vise, at man er et eftertænkt som menneske og så videre. Jeg vil sige, at jeg prøver i hvert fald at lægge mærke til, hvordan folk de kommer ind om morgenen, om de er glade eller om de er sure, eller hvordan de er. Og hvis det er sådan, de er lidt triste, så lige over. Du behøver jo ikke mere end bare et klap på skulderen, bare lige sige, hey, hvad så har du? Har du okay? Mm. Og så siger de, ja, både over sådan, og så siger man, er noget, du vil snakke om? Nej. Nå, okay, men så må du sige til, hvis det er. Ja. Det er noget, som jeg synes, som jeg har bygget på lidt, jeg ved ikke, om man kan sige lederrolle, men det er det jo lidt på en måde. Lidt sørge for, at alle har det godt, og egentlig sørge for, at, fordi det er også det, der hjælper en lidt selv. Man får også mega meget selvtillid og lidt mere sådan, man bliver lidt mere positiv, hvis det er sådan, du kan se, okay, jeg har gjort noget for ham her. Ja. Jeg har gjort noget for ham her på banen, eller et eller andet, så altså. Det handler også, det handler meget om det. Nu siger jeg det igen. Det, der sker ude for banen, betyder også meget det, der sker inde på banen. Og det der må betyde noget for de relationer, der er imellem holdkammeraterne også. Ja, ja. Okay. Fedt. I samme boldgade, men så alligevel ikke helt, fordi jeg tænker, hvis man skulle kigge på, hvordan du som spiller blev beskrevet lidt tidligere i dine unge år, så var det jo, som jeg husker det, som en meget offensiv spiller.
end, og, ja. Og jeg kan huske, at vi, eller det er ikke fordi jeg kan huske det, men fordi jeg har genlyttet podcasten. Præcis. Der nævnte du selv, at du følte dig mere som en kreatør, end som en sådan hårdarbejdende midtbaneslider, som man måske kunne sige Pollevej eller Rømer. Præcis. Har du ændret noget der i forhold til din måde at spille på, som også har betydet, at du har lidt kortere ind på start 11'eren? Ja, det er da lidt på en måde. Jeg synes ikke, at jeg er den samme kreatør, den offensive spiller, som jeg var i mine yngre år. Nej. Og det er noget, jeg gerne vil bygge på. Det er noget, jeg har sagt, at det er noget, jeg skal arbejde med de næste 3 måneder. Så kører jeg lidt hurtighedstræning, jeg kører lidt af det hele for simpelthen at få min offensive del med ind igen i mit spil, fordi den er der om. Ja. Jeg skal bare lige have den i gang igen. Ja. Så det er nok mere den der lidt hårdt arbejdende sekser, som jeg har påtaget mig lidt rollen de sidste halvanden års tid, hvor det er, at jeg bare har knoklet for holdet. Men nu der, hvor det er, at jeg også, hvis jeg skal lave mit ordentligt gennembrud, jamen, så handler det også om, at du kan kreere noget foran. At der kommer lidt mere krydderi på. Præcis. Men det her med, at du siger, at du har påtaget dig den rolle, eller har fået den rolle, det hænger vel sammen med hele det setup, der er omkring Randers FC, altså trænerstaben, og den spillestil, vi praktiserer osv. Altså det er vel noget af det, der påvirker en spiller i forhold til, bliver man skubbet i den retning, man har, hvad skal man sige, der ligger i en. Ja, det er rigtigt nok. Men jeg vil så også sige, at klubben er rigtig, rigtig gode til at lytte til, hvad det er, som du gerne vil arbejde på. Ja. Og de er rigtig gode til at hjælpe en på vej. Okay. Også til det, hvis det er sådan, jeg siger, okay, jeg vil fandme gerne score sådan noget. Jeg vil godt have altså et langskud mål. Ja, men det var tæt på sidst jo. Ja, ja, den skal bare ind. Ja. Den ryger da ikke over det mindste. Men så siger man det, og så når det er sådan, at der er noget ekstra træning, eller hvis der er, man lige spørger, kan vi lige lave det her? Ja. Jamen, så vil de hellere gerne hjælpe. Og det er... Det skal de have kæmpe cadeau for. Men jeg tror også, jeg tror ikke, at det er på grund af den taktik, vi spiller og sådan noget. Jeg tror også, det er meget en selv, hvordan man sådan vurderer, at man skal gøre det i kampene, hvor det er, at man tænker, okay, jeg skal ikke lige tage en chance her. Og så glemmer man lidt at tage chancerne, når det rent faktisk er, at man skal gøre det. Ja, okay. Fordi at man er ikke nervøs, men man vil heller ikke skuffe holdet, men man vil heller ikke sådan lige svigte holdet på en måde. Og det er det der svigt, der som sidder lidt i baghovedet på en, det der med lige at tage en chance, men så kan det også være, at du svigter holdet. Ja, det koster en kontra. Præcis. Ja. Men det skal man egentlig pakke lidt væk, fordi hvis det er sådan, du bare render rundt og er anonym ind på banen, jamen, altså, men, så sker men, det ikke men, noget. Vil det være retfærdigt at sige, at det, du har brugt lidt krudt på nu, det er det her med at finde et godt, højt, stabilt niveau med de begrænsninger der? Præcis. Og nu føler du dig egentlig så tryg ved det der, at nu kan du godt prøve at bygge noget af det andet på? Helt præcis. Ja. Det er det. Okay. Så der er stadigvæk sådan helt kortsigtet mål, du arbejder med undervejs i din træning. Det er der. Ja. Fedt. Og det håber vi jo at se på, ja. På ja, banen. Ja, det håber jeg også. Ja. I sidste kamp mod... Sønderjyske. Sønderjyske, præcis, ja. Der holdopstillingen blev offentliggjort der cirka en times tid før kampen, der var det jo ikke dig, der skulle starte. Nej. Der var det Rømer. Præcis. Og da kampen blev flottet i gang, der løb du rundt den. Ja. Jeg kan så forstå på en artikel i avisen, at I havde nok en fornemmelse af, at Rømer ikke, det var ikke så sandsynligt, at han egentlig var klar. Nej. Men jeg tænker alligevel, hvordan påvirker det dig som spiller, det her med opladning til en kamp, og måske gå med den tanke, at man starter ude, og så forestiller jeg mig 20 minutter før tid, så får man at vide, at du starter ind. Ja, jeg vil sige, at det er... Altså hvis du havde spurgt mig for 2-3 år siden, så havde jeg været helt ude i tårne. Ja. Altså jeg havde ikke rigtig vidst, hvordan jeg skulle sætte mig op til kamp og sådan, med hensyn til, om man skulle starte ind eller ej. Fordi det har man altid fået at vide en dag før, ja. Du starter ind, du starter ud. Men jeg tror egentlig bare, at det ligger lidt i underbevidstheden, at prøv at du skal ind og præstere. Så hvis det er, som du får at vide, så er det nu, du skal ind, så skal du være klar. Mm. Og det er det samme, hvis der er på bænken, hvor du lige har sat dig ned, efter du lige har været ude og lunde en lille tur. Ja. Så lige på sådan en, der bliver skadet. Okay, så skal du også tage ind, og så skal du sætte dig op med det samme. Så det, jeg vil ikke sige, at det betyder så meget, jeg vil egentlig sige, fordi jeg løb rundt og varmede op med hold. Det var ikke sådan, jeg stod og spillede gris med drengene med udskifterne. Så jeg var egentlig sådan lidt i game mode, som man nu siger. Så det betød ikke det helt store faktisk. Jeg var klar i hovedet og havde egentlig sat mig op til det. Det eneste problem, det er, at
Jeg er så glad for at starte inden, fordi at, når du er sådan, at det handler meget om kost også, hvornår du spiser, hvor meget du spiser, hvor meget du drikker og alt sådan noget. Ja. Og hvis det er sådan, jeg ved, okay, jeg starter ud, okay, men så venter jeg lige en halv time ekstra med at spise derhjemme fra det sidste matchmeal. Ja. Hvor det er, at hvis jeg lige venter, at hvis jeg så regner med, at jeg skal starte inden, så spiser jeg en halv time før, og så får jeg at vide, at jeg starter ude, okay, men så skal jeg have et eller andet ekstra, når jeg kommer herop. Ja, så der er lidt krudt. Præcis. Ja. Det er det eneste aspekt, som sådan, jeg kan sige, det er det, der påvirker mest. Men er det, fordi du har fået vendt det ind i dit hoved sådan, at hver gang man kommer på banen, så er det en mulighed for at præstere, ja, og ikke en mulighed for at fejle? Det er en mulighed for at præstere, og det er en mulighed for at hjælpe holdet og egentlig altså præstere for hele klubben. Ja. Altså, det er jo klubben, det handler om. Det er jo så... Den ligger lidt i underbevidstheden, at prøv at høre, hvis du ikke kommer ind, så skal du ikke, du skal ikke være bange for at gå ind og fejle. Eller hvis du kommer ind, så skal du ikke være bange for at fejle. Du skal egentlig gå ind, og så skal du egentlig bidrage til holdet. Ja. Og det er både offensivt og defensivt, du skal bidrage. Ja, okay. Jeg tænker sådan lidt på, nu har du selv været inde omkring det her med relationer og det her med at være i et lidt til tider barsk miljø, fordi det er så konkurrencepræget, som det er. Præcis. Hvordan navigerer du i den der konkurrencesituation, der er på holdet? Altså nu har du sådan bidt dig fint fast, men det betyder jo så bare, at der går nogle af de yngre spillere måske og er i samme sko, som du har været tidligere. Præcis. Er det noget, du sådan er bevidst om i din måde at agere på, eller hvordan takler du det med, at jamen nu kunne du så være heldig med, at Rømer var skadet, men i virkeligheden er det jo en makker, der er skadet, og det er jo det er også det. Jeg vil egentlig sige, at det handler meget om, hvordan man har relationer til hinanden på hold. Fordi hvis det er sådan, at Rømer bliver skadet, så er det også mulighed for, at jeg starter inde, hvis han nu lige havde valgt en anden til den position end mig, før at Rømer blev skadet. Så er det også det der med, okay, så det ansvar, som Rømer har på banen, det bliver jeg nødt til at gå ind og tage. Så det har jeg det egentlig fint med. Det er ikke sådan, at jeg tænker, åh nej, nu bliver Rømer skadet, nu skal jeg ind og træde i hans sko, fordi det kan jeg ikke på hans måde, og han kan heller ikke træde i mine sko, fordi vi er lidt forskellige personer. Ja. Men jeg vil sige, med hensyn til det der med at være ung og sådan noget, så det handler det egentlig om, at de minutter, som du nu får, dem skal du virkelig gøre brug af. Altså ja. Du skal egentlig bare gå ind, få så meget erfaring, du kan, nyde det, og så skal du bare give den gas, når det er sådan, du kommer ind. Og det er også noget, vi lægger vægt på, og det er også noget, som jeg prøver at tage til mig, at når de sidder ude på bænken, hvis de bliver valgt fra eller et eller andet, så gå lige over, giv dem en klap på skuldrene, og sig, hey, næste gang, så er du med. Du skal bare knokle på, fordi du er mega god, og du gør, hvad du kan, og man giver lige det sidste skub. Og så dem, som sidder ude på bænken, hvis det er sådan, de ikke kommer ind, eller så er det samme til træning. Også husk hele tiden at være der for de unge og sige, hey, kom nu, du kan godt, du er meget god. Så det er jo bare, altså Klysner gør det sindssygt godt lige pt. Han har ikke lige fået de minutter, som han sikkert gerne ville have. Men altså, når han så kommer ind, så gør han jo det, som vi forventer af ham. At han går ind og leverer, og han tager ansvar på sine skuldre og kreerer noget offensivt. Ja. Det virker som om han står og tripper lidt. Ja. Men og det er med på, Frederik, men og jeg forstår også godt det her aspekt med at prøve sådan at tage hånd om og sørge for at man er tilpas i selve den sociale sammenhæng man er i. Men jeg vil også nødt til på samme tid at skal forlange noget af hinanden. Selvfølgelig. Og også ikke kun sige kom igen. Nej. Indimellem skal man også sige nu tager du sammen. Ja, men det, altså, det kommer der, og der kommer der også til træning. Det er altså det handler om den vindermentalitet, som vi kører her i klubben. Det er bare at prøve, om det er et possessionspil, du skal vinde. Du skal have bolden mest. Så jo, selvfølgelig kommer der nogle sviner en gang imellem, og det er også altså jeg kan selv huske det fra en gang, hvor det var at den måde jeg lærte det på allerhårdest, det var at jeg havde på et tidspunkt, jeg tror det var en reservekamp eller var det til træning, hvor jeg havde glemt at følge en mand, hvor de næste 3 minutter der blev jeg bare råbt af. Altså virkelig svine til. Ja. Fra den dag, der har jeg følt hver min mand. Fordi det sidder bare i baghovedet. Fordi hvis det er sådan, du glemmer at følge med din mand, så svigter du også holdet. Så du bliver nødt til at følge med. Så jo, jeg tror også, at det er den måde, man lærer det bedst på, med at du får en ordentlig sviner en gang imellem. Fordi så ved du også godt, okay, så er det ud. Ja. Ellers, hvis det er sådan, du ikke gør det.
Men der skal selvfølgelig også være en balance. Det er jo ikke sådan, du bare skal gå over og føre igennem på en mand, der ligger ned allerede. Så balancen, den betyder meget, vil jeg sige. Men det, ja, det kan godt være hårdt til tiden, lige, hvor man lige får en ordentlig sviner. Eller man også selv skal give en, fordi man skal jo forlange noget af sine spillere. Man skal jo også forlange, at hvis det er sådan, at jeg går op, så forventer jeg, at Rømer eller min, og min venstre kant, hvis vi nu siger det, at de kommer ind bag mig, hvis jeg går op i pres. Ligesom vel, at hvis det er sådan, at Maxen han så træder op, okay, så forventer han også lidt, at baksene og den anden stopper trækker ind, eller en stopper eller en midtbanespiller går ned og tager hans plads. Det er jo det. Vi skal jo hele tiden forvente noget af hinanden. Vi skal jo også, de relationer, som der nu er inde på banen, de må bare ikke brydes. De der forventninger, man også har med, at der er en, der går op, så går den anden ind under, og hele tiden flytter sig for hinanden. Fordi hvis det er bare sådan en one-man-show hele tiden, jamen, så bliver vi kørt over. Så det er en balance imellem at forlange noget, men også at rose hinanden. Men jeg tror, når det kommer til de unge, så skal man huske på, at lige man skal give dem en hård omgang, men så bagefter de næste 2 dage, så må du godt lige tage hånd om dem, lige give dem et klap på skuldrene og rose dem, og hvis de laver en fejl, videre. Men hvis de laver den samme fejl igen, så går du hårdt til dem. Jamen, det er fint. Det er godt. Her i løbet af vores corona-nedlukning og pause og alt det her, der lykkedes det for Randers FC at forlænge med en del spillere. Og jo blandt andet også dig. Og det var jo en glædelig begivenhed for mange af os, der følger Randers FC. Hvad var din motivation for at have et ønske om at forlænge? Altså, hvilke perspektiver ser du i klubben? Jamen, jeg ser et stort perspektiv i klubben. Jeg ser eller i hvert fald en stor fremgang i klubben på og uden for banen. Jeg vil sige, at SP han har gjort det rigtig godt, og at med de spillere, han har hentet ind. Og så vil jeg også sige, at jeg har altid, jeg elsker klubben. Jeg har været her lige siden jeg var U12, altså tror jeg det var. Så min kærlighed til klubben, den er enorm, og hver dag, det er en ny dag, og det er lige så fedt, som da du startede. Så det var ikke, der var ikke noget tvivl om, at jeg skulle skrive under her i Randers. Det var egentlig bare, jeg skal skrive under. Så var der selvfølgelig forhandlinger, men det er så det. Altså det finder man altid ud af til sidst, men altså jeg vidste jo også godt, at jeg skal være her i Randers. Og så synes jeg, at de forlængelser, vi har lavet, de har været gode. Jeg synes, det har været nogle rigtig gode og vigtige ledere, som vi har skrevet under med igen. Bjørn og hvad hedder det, Maxen og så Grave, som er upcoming leder. Så fik man tjent lidt penge på Emil Ries også. Præcis. Og en god kammerat, der lige rykker afsted der. Ja. Men altså, ja, det er fedt for ham, og han gør det mega godt. Og vi snakker stadig med ham, Kallesø og jeg, rigtig meget. Så også de nye indkøb, der er kommet ind nu. Bas, han har gjort det rigtig godt, både til træning og i kampe. Og så mangler vi lige Nicolaj lige at få ham lige helt ind på holdet. Det var heller ikke lige helt hans kamp at komme ind i. Vi skal bruge hans hurtighed. Ja. Så Sønderjysk skal lige stille sig op bare ned. Står med en kæmpe bus parkeret. Ja, præcis. Ja, så der er ikke meget plads at løbe på. Det skal være et hold, som er lidt længere frem på banen, hvor vi kan bruge Nicolaj rigtigt. Men udover at du har stærke følelser for Randers FC. Selvfølgelig. Har det så også betydet noget for dig, at som du selv siger, at der er kommet en ny mand i direktørstolen, som set udefra i hvert fald, trækker en tydelig streg i forhold til, hvad for en retning Randers FC bevæger sig. Både med de udmeldinger, der kommer, men jeg synes også i forhold til, hvad der bliver hentet ind af spillere, og hvad bagtanken er med de spillere. Altså man måske bruger noget mere krudt på at finde profiler, også mentalt. Præcis. Som passer til at skal spille i en klub som Randers FC. Helt bestemt. Altså, SP han har jo været igennem Randers FC og anfører og kender vores dyder og vores værdier. Så altså, det er jo også noget, som han ved, når det er sådan, han kigger på en spiller, om det er en, der passer ind i Randers FC. Og det synes jeg, han har gjort til punkt og prikke, og han har også han er god til at finde en balance med at være den hårde chef og også at være en god holdkammerat. Han er tit nede og sørger for lige at spille lidt gris med nogle af spillerne dernede. Han kan slet ikke lade være. Nej, det er også det. Altså, jeg tror, hvis du gav ham et par støvler, så strøg han direkte med ind i træningen. Ja. Og det er jo bare fedt, at vi har en direktør, som står ind for det. Og virkelig, altså, han forlanger noget, og det gør han hver kamp. Han forlanger en masse, og det skal han også, fordi det er hans position. Men han er også god til sådan lige at lige trække sig lidt tilbage og så lige være rigtig omsorgsfuld på den gode måde og på en professionel måde. Ja. Okay. Så det, der er ros til ham i hvert fald for det han laver.
Jamen det, jeg skal sørge for, at han får beskeden. Nej, det behøver jeg ikke. Okay. Det er fint, Frederik. Og på den måde kan man sige, at der er positive vinde over Randers FC. Det er der. I det lys. Men vi bliver også nødt til lige at bruge lidt krudt på, at den indeværende sæson, der er det måske sådan lidt en der hænger der måske virkelig lidt grå skyer over Randers FC. Altså, det er blevet til 4 nederlag i streg nu i Superligaen. Begrænsede nederlag, ikke afklapsninger på nogen som helst sæson, men 4 nederlag. Ja. Hvordan takler I det som hold, altså den her modgang? Fordi hvis man isoleret set kigger på præstationerne, mange præstationer i løbet af kampene, så har det nok været til mere end 4 nederlag. Præcis. Jamen det er også det, altså det er også det, vi føler lidt, at vi spiller sgu egentlig fint, synes vi. Vi spiller godt med bolden, og vi knokler jo for hinanden 100%. Det er bare målene. Mm. Det er det eneste, der mangler, synes jeg. I hvert fald, at det der mangler lige... Det er jo i hvert fald en væsentlig del af at skal vinde en fodboldkamp. Præcis, og det er også det, så vi skal have lidt mere kynisme, når vi er inde i feltet. Ja. Og også lige på den sidste, det er jo, jeg føler egentlig, at vi er gode til at komme op. Det er lige den sidste aflevering, eller den aflevering før målet, eller før sidste, ja. Præcis. Der lige mangler den sidste længde, eller den sidste finesse, for lige at kunne komme helt frem til den chance, som nu kommer. Ja. Og jeg tror egentlig også bare, at det handler også lidt meget om selvtillid. Altså nu har vi Bas, som har han fik sin debut i en pokalkamp, scorer, og så spiller han reserve, scorer han, tror jeg, det er det. Ja. Og så kommer han ind i Nordsjælland og scorer også, men der er så desværre dømt offside. Jeg tvivl, det ved jeg ikke. Det er dommeren har taget en beslutning, og den forholder vi os til. Og han er jo en hårdt arbejdende, så det er jo også det, som jeg kunne godt mærke på, at lige der efter, at det blev underkendt, så var han sådan lidt, for helvede, det var lige mit. Ja, mit, det har været det en fantastisk start. Ja, det er så typisk. Så knækker den selvtillid lidt. Marvins selvtillid knækker lidt, hvis han ikke lige scorer. Hadji også knækker lidt. Så, og de offensive, men altså, det kommer jo. Vi skal jo også bare være gode til at rose hinanden, når det er sådan, at vi så også laver noget godt på træningsbanen, hvis det er sådan, man scorer. Så altså, om du så er på det modsatte hold, så siger lige, okay, godt mål. Mm. Fordi jeg tror, det er også det, som sådan lige hjælper os til, at vi lige får det sidste mål, og vi lige får den sidste 2 for lige at score den. Ja, så vi skal bare score nogle flere mål, der er ikke så meget at sige. Men den der kynisme, det her, hvordan er det, kan man arbejde med det? Ja, både og. Jeg tror, det handler om den selvtillid der. Ja. Det gør det 100%. Det er selvtilliden, som spiller en kæmpe rolle, om du slapper af i det med munden, hvor du skal til at sparke den ind, eller om du tænker, okay, nu skal den bare have en over nakken, og så satser vi på, at den går ind. Nu må jeg simpelthen ikke brænde. Præcis. Ja. Så jeg tror, at vi skal jo bare være gode til at rose hinanden, og så skal vi bare være gode til sådan at hjælpe hinanden hele tiden på vej, og hele tiden give hinanden den selvtillid. Men altså kynisme, ja, den kommer, det er bare, vi skal bare lige have slået hul på bylden, og så kører det. Ja. Håber jeg det. Ja, men har I ændret på nogle ting, så i håb om at få hul på bylden? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg vil egentlig sige, at vi forholder os, fordi vi kommer frem til chancerne. Vi mangler jo bare lige at putte den i kassen. Ja. Så det kan godt være, at vi siger, okay, at så deler vi os lidt op til træning, så er der nogen, der lige skal øve det sidste opspil, og så er der nogen, der skal skyde på mål, som angriberne nu gør, og så forsvarsspilleren, der laver lidt hister her. Det kunne godt være, at vi begyndte på at lave lidt flere sådan grupperinger. Ja, okay. Lidt individuel træning på det punkt, men det, jeg tror egentlig ikke, at jo, det gavner der nogen, det er sikkert for nogen, men altså, vi skal jo score derinde. Ja. Det er jo ikke noget, vi gør det dernede. Nej. Så jeg tror, det er et spørgsmål om tid, før de kommer. Ja. Okay, så det du siger, det er, at vi kan godt forvente, at de der lidt mørke skyer, de bliver blæst. Det gør det. Det håber jeg i hvert fald, de allerede starter med at gøre her på fredag. Ja, på udebanen. Præcis. Ja. Mod nummer 1, PT. Så det bliver men også en oprykker. Det er også det, og vi ved jo, at de kommer ud med den største energi og altså største selvtillid, som de kører lige PT. Ja. Så det skal vi bare ud og smadre igennem. Ja. Der er ikke så meget at sige der. Skal vi score på de chancer, vi får? Ja, præcis. Det er så det. Så det, ej, det skal nok blive fint. Det er den lille opgave der. Ja. Ja. Men I tror på det? 100%. Der er ikke, altså troen dernede, den er der 100% til hver kamp, om det så hedder
Midtjylland, eller sådan, hvad hedder FCK, eller hvad det end hedder. Altså, ja. Vi skal jo have de tre point, det er det, vi går efter hver gang. Ja. Det er, der er ikke noget, der hedder uafgjort i vores verden. eller nederlag, så vi skal selvfølgelig ud og have de tre point, og det er jo, ja, det er ligegyldigt, hvem der er, så skal vi have den. Ja, fint. Jeg vil i hvert fald ønske jer alt muligt held og lykke. Tusind og tak. Også dig personligt, Frederik, at jeg håber, der kommer styr på alting. Og det håber jeg også. Og du fortsætter den der positive udvikling, vi helt tydeligt kan se. Det skal jeg gøre. Godt. Tak for nu. Jeg håber, I ser med næste gang. Vi sender et afsnit af Hattrick. Vi ses. Hej.